ferie. Bare ligger dages. Familieferie. Skulle man gå op i baren og få noget at drikke? Nej, jeg bliver liggende her. Okay, afsted. Hov, hvor er børnene? Nå, de hygger sig nok et eller andet sted. Se Far til Fire i solen, nu til sommer. Det var god. Og godt igen.